hvis du ønsker noget, før du falder i søvn, så får du måske lov til at komme på besøg i drømmeskoven. Nu bliver du lille og mindre og mindst. Tjekkede bedsteforældre. Emil bor hos sine bedsteforældre, og han ville ønske, at de var tjekkede. Skovvogterens hytte. Hej med dig, Emil. Kom dog indenfor. Du ved sikkert godt, hvad jeg vil. Min bedsteforældre er bare vildt utjekket. Du skal bare huske, at en spirende plante vokser bedst under varme forhold. Hvad? Du skal bare vente og se. Du bliver lille og mindre og mindst. Maskine. Jo, det var kun et øjeblik til, skat. Det lyder sandelig godt. Så kan ungerne endelig få sovet. Ja, det kan vi alle sammen. Gider du lige se efter, om rebet er bundet ordentligt fast? Okay, min bedstefar lader mig binde knude. Hvad er det, jeg siger? Det er ikke spor tjekket. Skynd jer lidt. Nu er begge ungerne vågnet. Kom bare med dem. Mit automatiske vinddrevne vidunder er klar til at vugge. Så er det spisetid. Mine tænder. Top genialt. Når resten af familien kommer tilbage fra honninghøsten, skal de alle sammen se min nye opfindelse. Min bedstemor spår i tebladet. Hvad kan du se, bedstemor? Jeg kan se en vemmelig skabning, der ligger på lur. Og jeg kan se, det blæser op. Det var tæt på. Øj, efter det her vil jeg høre efter, hvad min bedstemor siger.
De havde jo ret, fru Grankvist. Tak. Men det bæs lusker stadig rundt et sted derude, og vi er nødt til at gøre noget ved det. Øj, hvor er det bare flot. Hvad er det? Det er en maskine, der bytter op på dag og nat for at narre de små. De tror, det er nat, selvom det er dag. Se, det er nat inde i teltet. Jeg håber, det virker. Honningkrukken er tom. Ej, jeg må ind og finde noget mere. Jeg har noget honning til jer, puslinger. Nu mangler vi bare en syngende nattergal, så det lyder, som om det er nat. Lad os gå indenfor, mens jeg skærer en ud i træ. Min stakkels tænder! Kom hen til unge gillekræ, små godbider. Her, prøv at fløjte i den, Emil. Hvor er jeg dog stille? Væk. Se, dillekræet har været her. Og de små er kravlet. Han har lokket dem væk med honning. Følg med, jeg har en plan. Det er godt, min bedstefar altid har en plan. Ja, sådan er min bedstefar også. Det er ikke for sent. Han er først ved at tænde sit bål nu. Og nu skal I bare høre. Ja, prop jer endelig med honning. Og senere så får jeg en i lejlighed til at smage drømmeskovsfrikassé, hva? Hvordan tiden flyver, når man har det sjovt. Og se, der kommer også månen. Jeg tror, jeg tager mig en lille lur. Hvorfor tog du egentlig bikuben med? Den er svær at løbe med. Det er noget, min bedstemor har sagt. Hvor vokser der bønke? Derovre, i bønkekløften. Hvorfor? For der laver bierne honning. Kom så! De dumme skovbrugere! Jeg fanger bare ind i bønkekløften! Hvorfor skulle vi herind? Nu er vi fanget. Du bliver der som lokkemad. Hvad? Hjælp! Han kommer der! En unge i hånden er bedre end to unger på fadet der. Sejt trick! Hvor har du lært det? Min bedstemor siger, at bier altid søger derhen, hvor de kan lave honning. Jeg fandt selv på at smide bikuben ind i hans mund.
af bedsteforældre er super tjekket. Og så var der engang for længe siden, hvor et stjerneskud førte os hen til verdens største blåbærkrat. Nu håber jeg ikke, vi keder jer med vores gamle historier. Slet ikke. Men jeg må hellere se at komme hjem, før mine bedsteforældre bliver bekymret. Jeg har aldrig haft det så sjovt, som jeg har haft det her. Det kan godt være, at bedsteforældre ikke altid er tjekket, men de kan sandelig være kloge og sjove. Og her ender endnu et besøg hos skovboerne i Drømmeskoven. Nu ligger Emil trygt og godt i sin egen seng igen. Farvel så længe. Jeg håber, du får alle dine ønsker opfyldt. En lykkelig familie. Altså, nu skal du høre, jeg vil overhovedet ikke. Hvorfor skal jeg dog gøre det? Altså, jeg knokler hele dagen, altså. Her er Tanja. Hun ville ønske, hun levede i en lykkelig familie, hvor der aldrig var skænderier. I dag besøger hun Drømmeskoven og lærer noget om lykkelige familier. Goddag, Tanja. Hej med dig, skovvogter. Jeg har sådan ønsket mig at komme på besøg i Drømmeskoven. Der er alle så lykkelige. Bare det var ligesådan hjemme hos mig. Ligesådan? Det kan jeg godt lade sig gøre. Du bliver lille, mindre og mindst. Sølvbrøllup. Er I i Drømmeskoven er inviteret? Altså undtagen familien Rævepels. Et sølvbrøllup? Så kan jeg endelig lave det indbrud hos købmanden, som jeg har planlagt. Og Buster Rævepels, den lille skarnsunge, skal hjælpe. Hej alle sammen. Det er Tanja. Men vi skal videre. Vi ses. Her er det. Mit hemmelige gemmested. Nu skal jeg spille den sang, jeg har skrevet til festen. Tillykke! Tillykke med jeres sølvbryllup. Tillykke! Tillykke! Tillykke med jeres sølvbryllup. Tillykke! Tillykke med jeres sølvbryllup. Tillykke med det! Øj, den er god! Ja, det her ekko får alle sang til at lyde flot! Tillykke, tillykke og med jer selv, Putte eller? Tjørnekrat! Putte, det her er Tanja! Hej, og kom nu Karl eller mig synge i aften! Du kan spille på tamburinen, Putte! Jeg er ude efter en rigtig sanger! Jeg er med i skolekoret! Er du? Kan du synge med mig? Tillykke, tillykke med jeres sølvbryllup. Du synger godt. Du synger godt. Du kan bare vente dig, Carlo Langøre. På slaget 8 henne foran købmanden. Det forstået af flagfyr. Og vær der til tiden. Buster! Hvad? Lopper! Lopper hvad? Jeg sagde, Buster, du hopper! Sagde du det? Jeg ville sådan ønske, hvis du ville gå med mig til Langeørnes fest i aften. Kom klokken 8, og kom ikke for sent. Nu skal jeg vise Carlo Langeøre.
Wow! Hvad har du egentlig gang i? Ikke noget særligt. Godt. Så har du vel ikke noget imod lidt selskab? Oh, nej! Hvem er vi der, Hina? Det har jeg. Tanja, det er Buster Rævepans. Vil du have kage? Han virker ikke så... Så skal der festes! Oh, nej, ikke familien Rævepels! Har du inviteret dem? Nej, Kurt, det har jeg ikke! Se din kjole, det er jo rigtigt. Åh nej, der var indbrud i min forretning. Lad os lede efter tyven. Kom nu. Du der! Stop! Tider skjulestem. Det er dine venner, der opfører sig uforskammet. Altså, hvorfor skal jeg? Ikke havde det været inviteret af mine folk, hvor der aldrig skete. Jeg kender det, Carlo. Det er hæsligt. Det er ligesom i min familie. Det hele er min skyld. Måske holder de op med at skændes, hvis jeg går. Giv det her til mine forældre. Hvis det ikke havde været for min skyld, så var det blevet endnu værre, det kan jeg godt. Hør nu! Næste gang, så vil jeg lave planlægning. Du skal ikke have lov til at kunne sove på den måde. Det er forkert. Det er den nærmere, jeg vil ikke høre det. Altså, du er så dum og... Stop! Hop nu i! Har du været stukket af? Det er da utroligt. Hvad? Jeg tror, det er hans skyld, festen gik amok. Jeg tror nok, at du ved, hvad der egentlig skete. Pia, er der nogen af jer, der har set Carlo? Han er stukket af. Åh nej, hvad skal jeg dog gøre? Jeg er så ked af det. Åh nej. Carlo er stukket af. Han tror, det er hans skyld, at rævepelsen ødelagde festen. Jeg har dog fået ham til at tro det. Det er min skyld. Jeg inviterede Buster, fordi jeg var sur på Carlo, fordi jeg ikke måtte synge. Jeg er virkelig ked af det med festen, og at Carlo er stukket af. Men det heldige er, at vi ved, hvor Carlo er. Ikke os? Det må du undskylde, Carlo. Så alt i orden. Carlo, kom nu med. Alle går og leder efter dig. Jeg har fortalt dem, at det var min skyld. Det passer. Gør det. Hurra! Det må være noget, han har
stjålet hende hos købmanden. Så Flagerfyr var den skyldige. Hvordan skal vi dog takke dig? Det behøver I skam ikke. Jeg kom, fordi jeg ønskede, at min familie var lige så perfekt som en familie i drømmeskoven. Men I er ikke spor perfekte, vel? Nej, det er vi da ikke. Men det er der da ingen familie, der er. Det, der er vigtigt, er, at vi alle holder af hinanden. Farvel, allesammen. Farvel. Så Tanja fik ikke sit ønske opfyldt, men til gengæld fandt hun ud af, at selvom de voksne skændes, betyder det ikke, at de ikke holder af hinanden. Og her ender endnu et besøg hos skovboerne i drømmeskoven. Nu ligger Tanja trygt og godt i sin egen seng igen. Farvel så længe. Jeg håber, du vil få alle dine ønsker opfyldt.